Velkommen til 30 minutters paddelsnak med Mikkel og Kipster. Vi havde egentlig lovet jer, at det her afsnit skulle komme ud i søndag eller mandag. Vi prøvede også at optage det, men jeg synes simpelthen, det var for ringe. Så, og det var ikke noget med kvaliteten af det, du og jeg snakker om. Det var fantastisk. Men i højere grad sådan det tekniske. Og sådan. Så vi arbejder lidt på det. I må bære over med os. Men vi prøver, håber, I sætter pris på, at vi prøver at bringe jer lidt indhold og lidt paddelsnak fra den danske scene. Men husk, det her det er 30 minutter med Mikkel og Kipster, så ikke nogen lange introer. Vi skal bare direkte. Vi skal i gang. Ja, med det samme. Hvad har du bidt mærke i den forgang nu? Jamen, der var jo den her til at starte med. Vi kan jo starte med at sige, at det her det bliver hovedsageligt et optagsprogram til Paddle Yard, yes, som starter om et par dage. Men inden vi skal til det, så skal vi lige hurtigt brush over et enkelt emne her, som var DB 500 i Kerteminde forleden dag. Faktisk ikke, altså, ikke så meget at sige om den generelt. Altså, det er Sebastian Søberg, der endelig får hul på den her DP 500-byl. Han har været i tre finaler sammen med Sofus Evnum. Slår de Thor og Nicolai Frigno, hvilket katapulterer Søberg op til nummer 13 i Danmark. Ja. Det er meget flot, jo. Ja. Sådan, det er det årslag, skræmmer man vel, ikke? Den der virkelig højde springer, ikke? Ja. Den er virkelig taget springet, så ja. Og hos kvinderne, der vinder Sille Tranberg og Marie-Louise Frølich. Heller ikke så overraskende. Nej. Marie-Louise, der jo ikke skal spille på Paddle Yard, men hun skal noget andet. Hun skal kommentere sammen med du og jeg. Det skal hun. Ja, se med derude på Paddle TV i weekenden, fredag og lørdag fra Paddle Yard, hvor du og jeg er i boksen hele weekenden. Og nu skal vi til det. Vi skal snakke om den her. Lige en hurtig ting. Ja. Jeg så bare lige på din Instagram, at du var i London i weekenden. Ja. For at åbne dit nye center. Yes. Bare lige hurtigt, hvordan gik det? Var det godt? Med succes? Ja, det var super fedt. Det er jo, vi serverer ikke alkohol, og vi serverer ikke svin. Selvom vi har en faktisk næsten fuld restaurant på stedet der. Det er ejet af muslim, som ikke vil have de her ting her. Men det er også et meget muslimsk kvarter, specielt mange indere. Og det betyder, at de her indere, de faktisk tager det her sted til sig som værende deres. Så der var, det var vildt populært. Altså, der var næsten ingen, der var næsten ikke nogen fra, næsten ikke nogen, som du og jeg skulle til at sige. Det var virkelig spændende at se, hvordan at nye mennesker, der aldrig har spillet paddle før, rent faktisk fik den her førstegangsoplevelse med paddle. Og vildt populært, taget godt imod. Fantastisk sted. Sjov kontrast med ingen øl der, når du også har et center i Randers, hvor der bliver, hvor jeg ved, der bliver gået til den. Der bliver langet lidt øl over disken. Ja, så det var en fantastisk åbning, og jeg har meget store forventninger. Nu åbner vi nogle stykker i London her over det næste års tid. Og meget store forventninger til London. Det lyder fuldstændig fantastisk. Og jeg synes, du skal tage med over næste gang, vi åbner det. Det kunne jeg da muligvis godt tænke mig at gøre. Nu må vi se. Podcast fra live fra Battersea næste gang. Alright. Vi skal til. Det er DBF1000, Paddle Yard, fredag og lørdag. Jamen, skal vi ikke bare starte fra toppen af? Sådan lige. Vi har jo første side for første gang, vel næsten. Richard Manchong og Oscar Sepper. Ja, det har tit været Niels og Esben, der sidder på den. Ja, det er de jo oftest, ikke? Mm. Og, ja, det mangler, men de er ikke med. De er ikke med, og de. Ja, de skal vi lige starte med dem, der ikke er med? Det skal vi faktisk. Der er 6 topspillere hos herrerne, der ikke er med. Yes. Hvad tænker du om det? 3 fra Aarhus, 3 fra Odense. Jamen, det er jo en skam, selvfølgelig. Altså, jeg føler virkelig, at den danske scene har momentum i forhold til sådan spænding lige nu. Virkelig, hvem vinder den her gang, ikke? Vi så i Parkhuset virkelig en stacked turnering med 7 rigtig gode par. Og meget, altså, når jeg ser på deltagerlisten, for det første tænker jeg, at det er jo nærmest, altså, det er nærmest bare de sjællandske mesterskaber, vi har gang i her, ikke desværre. Og så er jeg også meget overrasket over manglen på svenske flag i den draw her. Ikke det eneste svenske flag, til trods for. Jeg har en forklaring. Okay. Det er svensk midsommer. Det er deres altså store årlige, hvor alle er samlet og fester osv. Okay. Svensk midsommer, det er, hvad har vi at sammenligne med? Det er jo svarende til Sankt Hans, men Sankt Hans er en kæmpe ting for dem derovre. Okay. Så hele Sverige er på den anden side. Jamen, jeg kender da også godt midsommer, men jeg vidste ikke, det var sådan en. Det er en stor ting, og derfor er der ingen svensker i drawen af den årsag, udover Cornelia Lister i damedrawen, men det vender vi tilbage til. Yes. Okay. Nå, men Richard og Oscar, ja, vi ser jo en klassisk, altså i sådan en draw, der ikke er, den er ikke sådan mega stacked, den her jo. Så det er ikke, altså de har ikke den sværeste vej til semifinalen, synes jeg. Jeg vil lige indskyde noget. Aha. Nu sidder Mikkel og jeg jo her og snakker om drawen fra Paddle Yard. Og fordi Mikkel og jeg ikke
har fået grafik op, hvor I kan se drone, så vil vi anbefale jer selv at finde drone frem. Vi lægger et link nede i bunden. Så stop lige videoen her, og så klik nede i bunden, så I kan følge med i den draw, vi sidder og taler om. Herrene og damernes draw for DPF 1000. 3, 2, 1. Og så er du med igen. Og så skal I lige like og subscribe. Okay, ja, ja. Ej, nu smider vi det hele ind. Ja, du er en professionel podcaster. Ja, jeg kan godt være, jeg kan. Nå, anyways, ja, den øvre del, det er måske ikke den... det er måske ikke den voldsomste, vi har set i dansk paddelshistorie. Altså, der er jo Richard og Oscar. Og... Jamen, jeg synes jo stadigvæk, du har jo faktisk, nu snakker om de sjællandske mesterskaber, det her, det er jo, hvis du snakker om, hvor at udviklingen, hvor du har flest spillere med en opadgående formkurve i dansk paddel, så er det jo i København. Og du har du faktisk en del af de her spillere her, som jeg oplever som en af dem, der er en opadgående formkurve. Du har en Victor Fiala, som begynder at komme. Du har en Sofus Indrum, der lige har vundet DPF 500. Du har Brogaard og Holst, som jeg spillede mod Brogaard for nylig. Han spiller virkelig godt. Altså, og det er folk med pil opad. Kommer de til at slå Oscar Richard? Ikke nu, men du har mange af de her københavnske par, som begynder at positionere sig selv. Og hvis du kigger på, hvor der virkelig sker ting og sager, så er det i København, og så er det mange af de navne, vi skal se her. Bors, Farfelt, er det med pil opad? Ja, det synes jeg, hvis du sammenligner med mange andre steder for de her spillere her. Ja, okay, altså Bors, Farfelt, pil opad, ja, nu, altså... Bors er lige rykket i Racket Club Elite, han er lige blevet promotet. Ja, men det er jo ikke ens betydende med, at hans resultater er opadgående i hvert fald. Altså, det kan godt være, jeg synes også, at han spiller fedt nok, men altså... Det er også mest bare for at sige, at jeg er med på, at der er mange interessante spillere, og jeg glæder mig til at se dem. Jeg siger bare, at hvis vi skal snakke om potentielle vindere eller potentielle semifinaler, så har jeg bare svært ved at se nogle af de par her slå Oscar og Richard. Jeg synes, den er... Altså, Bors og Farfelt, jeg ser det bare ikke ske. Nej. Fiala og Sofus, det ser jeg bare heller ikke ske. Nej. Altså, der skal simpelthen... Der skulle Sofus have fat i sin vante marker efterhånden. Mads Elholm. Ham havde jeg gerne set komme afsted. Altså, han, ja. Jeg er lidt ked af, at han ikke kommer ham med. Altså, sidste år, der lavede han jo noget... Noget af et show på Palliard, det husker jeg. Han spillede mere eller mindre alene. Han spillede også alene i semifinalen. Fantastisk. Mads, du siger bare til, du slider bare ind i DM's. Jeg spiller gerne med dig igen. Jeg tror, vi spillede sammen til Veteran-VM, hvor at jeg, altså, han var virkelig god, og jeg var ikke god nok. Så er det ikke sikkert, at... Men jeg tror, Mads er gået på festivalspause. Lidt ærgerligt, men... Altså, jeg siger bare, jeg kørte lige forbi Kløver i går. Der er altså Copenhagen lige ved siden af. Han kan jo komme, altså det er jo også en festival. Det er faktisk jeg ved ikke, om han er lidt mere en Tinderbox-type måske. Ja, det er han. Okay. Jeg skal på Tinderbox med ham. Nå, okay. Jamen, there you go. Men faktisk så er det jo en meget sjov take, at der er Copenhagen samtidig. Så jeg snakkede med Tobias Galsgaard, som vi kommer til lige om et øjeblik. Og Tobias han fortalte mig, at de har ikke hyret en DJ ud til paddeljern-arrangementet. Okay. Fordi han regnede med, at du kommer til at kunne høre heavy metal i baggrunden for Copenhagen ude på Reffen. Det er en lidt sjovt backdrop til en udendørs paddelturnering. Ja, den er meget frisky, den der. Ja. Tænker jeg ikke lige... Var det lige Richards musik, tænker jeg, sådan den type, der, men altså, nok om det. hvorom alting er, så tror jeg, at du kan konkludere, at Oscar og Richard, de spiller sig i semifinalen. Det tror jeg også. Det tror jeg, der er en god chance for. Men jeg glæder mig stadigvæk til at se, hvem af de andre par, der positionerer sig. Det er nok mest Victor Fiala og Sofus Indrum mod Bors og Farfelt, der bliver den sjoveste kamp i. Den har også fået CC i første kamp. Yes. Og så, ja, deres potentielle semifinale, dem de skal møde der, det ligner jo lidt, at det skal være Galskov og Laudrup, hvis du kigger på drawen igen. Ja, det gør det. Hvis du har Søberg og Fransen, du har Benneweis og Pablo. Benneweis og Pablo, altså jeg kan sagtens se dem have et tårnhøjt topniveau. Men, altså de kan også falde fuldstændig igennem, især Pablo er sådan... Han er den vildeste himmel og helvede spiller for mig. Altså jeg kan ikke forstå en mand, der træner nogle gange. Han tager så vanvittige beslutninger. Men fed spiller, og når det fungerer, så er han sådan en fattigmands Mads Elholm, føler jeg lidt. Ja, men det er faktisk en god sammenligning. Altså, Pablo er typen, som er rigtig svær at få god timing og rytme mod, fordi han spiller akavet og vinkler, og du ved, han er kreativ i sit spil. Så han er svær egentlig at føle, at man spiller godt imod. Men det er klart, at to så stabile spillere som Tobias Galskov og Mads Laudrup, hvis de ender med at skulle møde dem, det ser jeg ikke. Men den spændende kamp her, og selvfølgelig Victor Fransen og Sebastian Søberg mod dem. Og så må jeg antage, at Lars Kallestrup og Patrick Snor, de får det svært mod Laudrup og Galskov. Jeg glæder mig rigtig meget til at se Tobias Galskov, som vi ikke ser så ofte nu på hjemmebane på Paddelyard, hvor han er, må man antage, han er i sit S. Jeg håber for Tobias, at han har fået sat det op på en måde, så han ikke skal være så involveret i selve afviklingen af eventet.
jeg har selv erfaring med det der, men når man selv er involveret i afhængig med det, og skal spille samtidig, det bliver noget rod. Så jeg håber, at Tobias, hvis han har formået at få planlagt det hele, og har fået uddelegeret opgaverne, så tror jeg på, at vi kan få en rigtig fed semifinale. Laudrup og Galskov var gode ude sidste år, og generelt, når de spiller sammen, så synes jeg, det viser et rigtig, rigtig pænt niveau. Det er nogen, der godt kan lege spoilers over for Oscar og Richard i semifinalen. Jeg glæder mig også bare til at se Tobias imod nogle andre, som ikke er Niels Esben. Han møder dem seriøst hver evig eneste gang. Og tæt på hver gang. Og altid tæt på. Og taber hver gang. Ja, taber altid tre, så det bliver godt at se ham i en anden... Men anden modstander, det ser jeg frem til. Ja. Så nederdel. Der er lidt mere action, synes jeg. Ja, der er lidt mere kød på her. Det er der sgu. Jamen, vi kan starte fra toppen af. Sebas og Lachlan møder Mark og Nicolai Foligno. Først og fremmest, det her det er jo den bedste kvadrant. Altså, vi snakker om de fire kvarter. Mm-hmm. Det her, det er den, som vi forventer mest action fra. Helt klart. Og det er sjovt nok, at når vi snakker om spændende første runde kampe, så står de her igen. Det er Foligno's. Jamen, de spiller kun på centerkort efterhånden jo, altså det er bare det par, man ikke vil møde i første runde, ikke? Ja. Jeg husker, jeg sad til DM, der sad jeg ude i Rag Club faktisk, da drawn den kom, altså seriøst, Lachlan, han blev kridtet i ansigt, han så en big mark, og det var for i første kamp der. Ja, det er jeg god lige over, prøv lige at tale om, så god er det ikke og sådan noget, men altså, de er jo fine nok, og nu fik de deres store gennembrud forleden dag til Final Four, og jeg synes bare, det er så mega fedt. At vi har nogen, der kan slå de der spillere, som vi kalder for eliten, ikke? Som virker til, at de nærmest er immun over for folk under dem. Mm. Og nu har vi ligesom det her par der, som folk frygter en lille smule. Jeg kalder dem ikke eliten, men jeg kalder dem bare sådan, de kan være spoilers, de kan være, favoritdræberne. Lad os kalde dem det, jeg ved det ikke. Og så i første kamp, Sebas og Lachlan. Du tror, Foligno vinder, ikke? Nej, det gør jeg faktisk. Over Sebas og Lachlan? Nej, det tror jeg ikke. Nej, okay. Jeg tror faktisk, at... Udendørs og to tennisgutter, der har vokset op på udendørsbaner. Ja, men vokset op på udendørsbaner, der kan du snakke om Sebas der. Jeg tror, at han har spillet det, han skal. Ja. Udendørs. Og jeg tror egentlig, at... Jeg tror, den bliver tæt. Den kan godt gå i tre. Men jeg tror, jeg har faktisk lidt Lachlan og Sebas her. Det, der dog er med det par, det er, at... Altså, nu vil jeg hive en gammel traver frem. Konfetti-testen. Hvad siger den om det par der? Den siger negativ. Ja, du kan ikke se konfetti-testen. Nej, det kan jeg virkelig ikke. Altså, jeg kan ikke se dem vinde det hele her. Jeg er en lille smule skuffet over Lachlan. Jeg er ikke skuffet over ham. Han er sikkert ikke bedre makker til ham. Jeg ved, at der var nogle andres ting i spil for Lachlan, men jeg ved også, at midsommer måske satte lidt en stopper for nogle af de muligheder. Jeg siger bare, Sofus spiller med Fiala. Ja. Kom on, Sofus og Lachlan. Ja, det giver det i hvert fald lidt bedre mening. Ja, det har været en god kombi. Men hvad har du taget om de to par? Først og fremmest så vil jeg sige, jeg synes det er positivt, at når vi snakker om det for Rinius nu, så snakker vi om det sportslige, vi snakker om den udvikling, og ikke de her andre ting, der har været. Jeg synes virkelig, de har taget lidt den her kritik til sig, og har fået tilpasset sig og spiller nu. Der har ikke været en episode med dem inden for de sidste par måneder, og nu synes jeg, at vi hylder dem og roser dem for det flotte spil, de leverer. Jeg synes, Nicolai Foligno er meget tæt på at være aktuel til landsholdet. Altså, han er virkelig lige i periferien nu. Og hvis han fortsætter sin positive udvikling, jeg kunne godt tage ham ud til Katar. Ja, det er en tall task for ham. Altså, der er fire gode venstre. Jamen, det er ikke umuligt. Det er ikke umuligt. Er han så langt fra en lille og fra en Emil Domene? Nej, ikke nødvendigvis. Problemet for ham lige nu, det er, jeg føler lidt, at han måske... Jeg kan bare godt lige se ham med en rigtig, rigtig god spiller, inden vi ligesom tager pust til det. Han spiller med Mark og Tore. Ikke, at der er noget, men de ligger også i det der leje, måske. Altså, der er... Enig, de ligger, det er måske ikke helt kvalitetsmæssigt højt nok, sorry Mark, men det er måske ikke helt kvalitetsmæssigt gode nok markere til, at han virkelig kan for eksempel vinde en DPF 1000. Men Nicolai Foligno sammen med Mads Laudrup, Sofus Indrum, spiller af den kaliber der. Kan du mærke det? Ja, jeg kan sagtens mærke det. De kan sagtens spille sig i finalen. 100%. Altså, og hvis vi er der, så er han vil også være inde i samtalen omkring at være landsholdsaktuel på et tidspunkt. I hvert fald omkring bruttotruppen, det synes jeg. Ja. Også bare som klar på skulderen. Altså manden, han har spillet turneringer i 6 måneder. Og han spiller meget, og han vinder, og han gør det godt. Og vi kan se forbedringerne hele tiden. Yes. Altså, det kan man bare. Yes. Så, men spændende første runde. Så har vi jo en anden spændende første runde her også, som er Søby og Løn. Et ungt, fremadstormende par. Vi snakker meget om, at udviklingen kommer fra den københavnske scene. Og der synes jeg jo, Lyng og Søby er nogle af dem, som
tager skridt i den rigtige retning hele tiden, spiller flittigt hver weekend og slår bedre og bedre par, slår Bors og Farverfelt og begynder at... Det begynder sådan at smage af, at vi har et nyt ungt talentfuldt par, som spiller fast med hinanden mod to finske landsholdsspillere. Hvad ved vi om dem? Jamen, vi ved det, at de begge to var med til FIBA-EM sidste. Danmark var afsted også i oktober. Blandt andet ham Axel Weiss, og han slog Niels Geijo og Emil Okkels i Open Pairs. Lidt et umage par, kan man sige, Geijo og Okkels der, men... Ja, det gjorde han, og jeg sad og lavede research på ham den anden dag. Han ligner, for det første ligner han lidt en revisor. Og så, han ligner ikke en sportsmand umiddelbart. Han har en meget, meget, skal vi kalde det, funky teknik. Især hans sav er enormt, altså virkelig meget hjemmebrugget, ikke særlig pæn. Og hans overhead er også meget, meget funky. Hvordan tror du, Niels Geijo har håndteret at tabe sådan en, der saver? Der saver grimt, der spiller. Det er ikke særlig pænt. Og ja, jeg så ham spille mod Linus Frost og Albin Olsen. Han bliver et fedt bekendtskab. Ja. Det er jeg ret overbevist om. Han slår mig som en gut, der er sådan en ukuelig optimist og kæmper for hver bold. Jeg ved godt, det lyder som en latterlig kliché at sige, kæmper for hver bold. Men jeg havde virkelig sådan en følelse af, at han virkelig... En kriger, ja. Lige præcis. En kriger. Og ved hans side, der har han også en anden finsk landsholdsspiller. Venstrehåndet. Venstrehåndet lige netop. Han var også med... Han var ikke med... han spillede mod Danmark i... i holdturneringen, og jeg er ret sikker på, at han tabte nu. Nu kan jeg ikke lige huske, hvem han tabte til. Jeg tror måske, det var Niels og Mark, måske. Det er ret sikker på, kan du huske det? Okay. Men to spillere, som jeg tror, Søby og Nikolaj Lyng her, de får det enormt svært. Mm. Altså, jeg har høje forventninger til, de finder her. Så finderne i semifinalen, tror du? Finderne til at vinde turneringen? Til at komme i finalen. Wow. Det tror jeg. Stort kald. Stort kald. Jeg glæder mig i hvert fald også til at se dem. Det er jo igen, vi snakker om spillere fra hvad for en hylde, vi godt vil have på den danske paddelscene. Og det er jo sådan nogle som dem her, Frankie Langen sidste gang, Willy Slerud, de her to finder her. Det giver lige lidt kolorit, specielt på en turnering, der savner Emil Okkels, Mads Elholm, Emil Lilleør. De to Emiler, de er jo til fake DM i Horsens Herning, ja. Skyo er blevet far. Esben og ham, de stiller ikke op. Så savner vi selvfølgelig Endeholm, som vi tidligere snakker. Så der er mange, ja, og Søgaard også stadig jo. Altså Søgaard, ja, præcis. Så der er mange spillere, vi lidt savner, og der synes jeg, det er fedt, at vi får lidt, du ved, de mest talentfulde par fra København matcher op mod sådan et par fra Finland her. Et, to par udefra hver gang, det synes jeg er meget, 100%, meget 100%. Jeg glæder mig til, altså når jeg ser sådan noget der, ikke? Nu der i Pakhus, der havde vi jo Slarud med, og han spillede sammen med Okkels, så jeg er stadig lidt ved at pikke side, hvem jeg hæpper på der. Nu når Finland, de skal møde nogle af de andre par, så kan man være totalt biased. Ja, vi kan jo sidde i kommenteringen og være maksfarvet. Ja, det gider mig vildt bare. Og det kommer vi til at være. Det kommer jeg i hvert fald. Søby og Lyng, I kan godt forberede jer på, I skal grine, vi kommer til at bakke 100% op i kommentatorboksen. Ja, og det er også det, det kan. Der kommer virkelig den der, en ting, vi alle sammen kan samles om, ja. om at aktivt være imod finderne. Selvfølgelig stadig være gode ved dem, ikke? Men vi vil gerne have, at de kommer tilbage potentielt. Ja. Ja. Den sidste del af drawen her er jo selvfølgelig veteranlandsholdsdelen. Der er to veteranlandsholdspar, Ole Frølig og Morten Knudsen, Christoffer Jørgensen og Martin Monner. Er der nogen af dem, der går videre til anden runde? Ja, det tror jeg faktisk godt, at Ole og Morten kan gøre. Jeg har det lidt som en... Jeg var faktisk som favoritter i den kamp der. Jeg har det lidt som... De spiller jo meget sammen og har byttet rundt og lavet noget sidebytteri osv. Men hvis de gerne vil gøre sig aktuelle på det her niveau, så er det her en første rundkamp. Jeg synes, de skal vinde. 100%. Og hvis ikke de kan begynde at vinde sådan en kamp som det her, så kan man... Er de så overhovedet DPF-1000-spillere? Altså, er alle her DPF-1000-spillere? Det er rigtigt, men hører du til en DPF-1000, hvis du... Jeg synes, de hører til en DPF-1000, de to spillere der i første runde. Jeg har spillet med begge to, og de er gode, men der mangler stadigvæk lige at komme det der wow-resultat fra Ole. Ja, Ole, han er... Jeg har især stor fidus til Ole. Mm. Nogle gange synes jeg, Morten, det måske... Jeg er glad for, at de er blevet side. Altså, fordi jeg synes, Ole, han kan lide lidt mere. Jeg kan fortælle, historien kommer jo fra, at de spillede ned til veteran-VM, hvor jeg coachede dem. Hvor at Morten bare bliver bombarderet med lob, og de har en brasilianer, der står i krydsen, og han er bare god til at absorbere den her lidt skæve, vi bruger, sideskrus, vi bruger, som Knudsen spiller.
Og de kan ikke sætte tryk på, og der kan ikke blive accelereret med fart, og jeg foreslår dem efter det skal ud til tredje sæt, prøv at betyde, drenge. Og de tænker lidt over det, og de beslutter sig for ikke at gøre det. Og efterfølgende har de så tænkt noget mere over det, og kommet frem til, at det giver dem i hvert fald noget, et værktøj mere, fordi Ole kan accelerere med fart ud af battet. Mm-hmm. Så det bliver interessant at se. Jeg antager, at de stadigvæk spiller Ole i venstre og Morten i højre. Jeg synes jo, sådan, i forhold til de kvaliteter, de har, synes jeg, det er det mest naturlige. Ja, jeg er sådan set enig, men jeg synes også, det var godt for dem at skifte. Altså, jeg havde bare en til en samme oplevelse, da jeg kommenterede dem til DM mod Mauri og Pablo, eller whatever det var. Mm. Præcis det samme, der skete, ikke? Hvor man også sagde, nu må I godt bytte akkurat, ikke? Men nok om dem. I øvrigt, Ole Frølich, han er seriøst en til en for mig, Mark Ferrinho. Det minder så meget om hinanden, de to i spillestil. Prøv at lægge mærke til det. Samme overhead, samme volleys, samme bat. Altså, det er for mig det samme. Ja. Og så til den sidste kamp her. Christoffer Jørgensen, Martin Monrad mod Mark Møller i Emil Domela. Har din chance, Monrad og Christoffer Jørgensen. Kan du se dem tage den ud i tre sæt, måske? Ja, jeg kan sagtens se dem tage den i tre sæt. Vinde kampen og slå Mark og Emil. Du ved, det der death by thousand cuts. Mm. Og der er bare aldrig nogen udfald. Har Monrad og Christoffer et topniveau, der gør, at de kan tage et sæt? Ja, det synes jeg, de har. Det er svært at se dem tage to. Det må jeg bare sige. Mark og Emil, de er bundsolide og har spillet sammen i så lang tid, som de har. Og jeg må nok sige, at de er ret store favoritter til at gå i semifinalen. Jeg synes, det er meget, meget... Altså, de taber bare aldrig til par, der er dårligere end dem selv. Det er sådan lidt det. Og tit, når de møder par, der er dårligere end dem selv, så vinder de med 2-1. Altså. Ja, jamen, det virker så effortless for dem, når de... Men jeg ved, du har en teori, Mark og Emil. Jeg har jo lidt en teori. Hvad er din teori? Min teori er, at hvis de ikke kommer til finalen her, vil jeg ikke tro, de gør. Det er finalen, der ligesom er punktet for dem, de skal nå, ja. For at de kan være tilfredse. Hvis de ikke kommer til finalen her, så spiller de ikke næste DBF 1000 sammen. Det er min teori. Skal jeg uddybe den, eller skal vi... Jeg ved ikke, om vi har tid til det. Vi har også en kvindernes damernes draw, vi lige skal få. Ja, lige en hurtig uddybning. Hvorfor? Det er umuligt for mig at gøre hurtigt nærmest. Altså, den ene, det er to parts. Den anden del kan du få, så kan jeg gemme den første del til en anden gang. Den anden del, det er bare, Mark han har snakket om, at han ikke vil spille mere på et tidspunkt. Altså, har han seriøst bare tænkt sig at ride out to the sunset med Emil Domela, og aldrig prøve at spille nogle andre folk? Og jeg tror, at hans passion, den ligger jo i at få folk til at udnytte deres fulde potentiale. Det er i hvert fald sådan, jeg læser ham som person. Mm. Sådan, det er han ligesom... Og når han kigger rundt på en Lachlan eller en Ockels, jeg tror også, der er et eller andet i ham, der giver ham lyst til at, ligesom at tage dem under vingen og sige sådan, han har jo selv Lachlan under sig i sit movie og game, og Ockels han er lige pt. Uden marker-agtigt, ikke? Så jeg synes, det er... Spændende teori, den er spændende kun, kald. Det var den, kun halvdelen af det. Ja. Den anden halvdel, den gemmer vi. Vi gemmer den. Men de står jo givetvis til en af fra den øverste kvadrant, og i semifinalen, det kan være finnerne, det kan være Ferinius, det kan være Sebas og Alex. Hvem ser du gå i finalen på den halvdel? Jamen det tror jeg, finnerne gør. Hvad med dig? Jeg tror, Mark er Emil. Det tror jeg også, det bliver den semi, vi ser. Det er i hvert fald spændende, og i hvert fald den nedre halvdel, som er den lidt mere interessante i den her halvdel her. Så har vi jo også noget andet, vi lige skal til. Vil du bare lige hurtigt kalde en vinder på turneringen også? Ja, det vil jeg gerne. Ja. Jeg siger Oscar Richard vinder. Yes, og jeg har igen finderne. Wow. Jamen, jeg tror på dem. Wow. Stort kald. Du tror bare, de kommer flyvende ind fra Helsinki, yes. Og Murderous Row og vinder hele vejen igennem. Yes. Stort kald. Men lover du i kommentatorboksen, at du er max farvet imod dem i alle fire kampe, de spiller? 100%. Sådan. Det er slet ikke en option. Det kan jeg lukke for. Fedt. En enkelt opsæt. Er der noget, vi lige kan... Er der noget, du kan smide ind i en, der kommer til at overraske? Bindevejs og Pablo slår Laudrup og Galskov. Frækt. Det er, hvis jeg skulle komme med det opsæt, right off the bat. Jeg kommer med det her opsæt, der hedder... Ferinho og Ferinho slår finderne i kvartfinalen. Den er også... Den vil jeg gerne... Jeg vil gerne kommentere den kamp der. Den vil jeg rigtig gerne kommentere. En spicy variant. Damon's draw. Damon's draw, ja. Vi skal til det. Dejligt, at dem der afviklet. Syv par i drawen. Kun to landsholdsspillere er lidt ærgerligt, men... Ja, jeg vil sige, der er jo Julia Simone er jo oplagt par, vi savner. De spiller i Herning.
Det er jo nok det par, du savner mest. Marie-Louise sidder i kommentatorboksen sammen med os. Jeg ved, hun ledte aktivt efter en marker. Men, men igen, mange... altså, jeg har en ret oplagt finale her. Det må vi sige. Ja. Marie-Kam vs. Alba Sanchez og Gitte Haxen, som jo har spillet... Marie-Kam spiller sin tredje turnering i Danmark. Hun har set rimelig overbevisende ud indtil videre. Hun ser rimelig god ud. Og når hun så er matchet op med Gitte Haxen, som jo normalt er vant til at være i fryseren, når hun spiller, nu kommer Gitte lige pludselig i ovnen, fordi altså, at den kvalitet, der kommer fra Marie Carmen, det er et lidt andet niveau, end de danske piger er vant til. Nu er hun jo lidt, hun er lidt din dame, kan man sige. Hvordan uden at... hun er i hvert fald har et eller andet med rocket paddle at gøre, kan jeg næsten forstå. Ja. Kan du godt lige sætte hende op i en turnering, hvor Gitte og Maria spiller sammen, så sætte hende lige op med en anden en måske? For jeg føler simpelthen, de er for stærke, de to der. Ja, det vil jeg gerne. Jeg ved bare, problemet er, at Gitte og Maria Carmen har fået en rigtig god kemi, både på banen og uden for banen. Så da hun ringede og sagde, at hun skulle ville til Danmark igen, der spurgte hun efter Gitte meget specifikt. Og de to, de spiller fedt sammen. Jeg vil næsten hellere se nogle udlandske par komme til, eller at Gitte og Marie Carmen prøvede at spille en FIP eller lavede et eller andet. Det kunne jeg godt tænke mig at se. Ja, men hvis der kom et godt udlandske par, så havde det også været fint. Jeg tror simpelthen, de er for stærke her. Altså, hun har, som du selv siger, set enormt stærk ud, Marie Carmen også. Altså. Men Mie Skov og Cornelia Lister, de har jo første runde mod Liv Delorenz Kjold og Asta Panduro, må antage, at det bliver trods alt bliver Mie og Cornelia. Cornelia er god. Det er jo to spillere, der har været top 100 i verden i deres oprindelige sportsgren. Mm-hmm. Mie Skov, OL-deltager, var nummer 60 i verden, mener jeg. Cornelia Lister, top 100 i verden i tennis. Det er to competitors. Du ser også lidt på deres spillestil, at de kommer fra en anden sportsgren end paddle. Cornelia Lister spiller meget tennisagtigt på banen. Mie Skov spiller stadigvæk ret bordtennisagtigt med den sådan i tilgang. Og jeg tror faktisk, det bliver en rigtig fed... Jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, at det bliver det, der bliver finalen. Gitte og Marie Carmen mod Mie og Cornelia. En kamp med noget intensitet på også. Mie er typen, der godt kan lide at komme op i folks ansigt og spille lidt mentalt spil også. Jeg er bange for, at Cornelia hun får det rigtig svært. Altså, fordi hun er udpræget venstresidespiller, vil jeg sige. Altså, hvis du kigger på hendes profil. Og jeg har set hende. Jeg var kommenteret faktisk en gang med hende i Sverige, hvor hun spillede venstreside og var ret god. Mm. Og så jeg hende spille med Mie, også i Sverige, men det var så på stream, hvor hun spillede højre side. Altså, det så fuldstændig spejlvendt ud. Og sådan. Mm. Det lignede slet ikke, at... Altså, hun er jo sådan en eller anden 1,92 høj tenniskvinde, ikke? Med en masse power, ikke? Og ikke så meget finesse, og kan godt lide at tage den foran kroppen. Ja. Altså, men måske på en udendørsbane meget godt, og det her hurtige... lidt chubang-spil, ikke nødvendigvis så meget, hvor at Marie Carmen er jo ret meget lidt mere en elegantie og snore i glasset osv. Det kan godt være, at det der power, det der tryk, som Cornelia kommer med, kunne være... Jeg dømmer dem heller ikke ud. Altså, de er ikke chanceløse, Mie Skov og Cornelia Lister, men det er en 90-10 til Marie Carmen at give det. Det er også sådan lidt der, jeg har den. Altså, jeg synes faktisk, at jeg glæder mig også lidt til første runde kampen mellem Liv og Asta. Altså, jeg så Asta forleden dag. Hun er meget, meget bedre, end jeg har regnet med. Hun spiller meget godt. Det må jeg sige. Altså, jeg har bare set sådan hendes sejre og sådan noget. Masser af DBF 200 sejre og sådan noget. Okay, whatever. Du ved, farmer lidt rundt i Aarhus efter dem, ikke? Hun skulle i hvert fald i brudstrummet til landsholdet. Det vil jeg gerne sige. Og hun har faktisk også meldt ud, at det hun faktisk nu går hun faktisk efter. Det har faktisk meldt nogle ambitioner ud, og rent faktisk gerne vil gå den vej og prøve at blive landsholdsaktuel. Og enig, hun udvikler sig fra gang til gang, bliver bedre og bedre, er... nærmest en institution over i Parco 77 er en stor del af hele det her kvindeudviklingssegment, som de har lavet derovre. Så skud til Asta Panduro. Vi glæder os til at se og følge din udvikling i en kategori, damekategorien, som ellers lidt savner frisk blod. Der er det dejligt at se en type som Asta. Også nu matchet op med bedre og bedre marker, nu sammen med Liv. Det bliver interessant. Vi har 45 sekunder tilbage af 30 minutter, fordi formatet er stramt. Vi kører 30 minutter. Paddelsnak med Mikkel og Kipster. For lige at runde den her video af her. Parco 77. Hvad er the one thing, folk skal holde øje med? Paljart. Forhåbentlig at solen står højt på himlen. Det vil jeg i hvert fald kigge efter. Ja. At det bliver fantastisk svært, og bliver god stemning. Altså, men når du er på spillet, du tager, hvad skal jeg kigge på banen? Copenhagen, heavy metal i baggrunden. Det bliver en unik oplevelse.
et anlæg, som jo jeg håber, det bliver udendørs, men alternativet er indendørs, hvis det regner, så kom endelig ud på Paddle Yard. Følg med i den her turnering her. Det er jo Carlsbergs favoritturnering.